Halløj og velkommen til Basvik Podcast. Jeg tænkte, det var lige tid til sådan en midtvejs evaluering. Vi er jo i gang med juli, og sidste afsnit var sammen med Karin Hørkilde fra Flittiglise. Og hun var der egentlig bare som Karin Hørkilde. Ikke så meget som Flittiglise, men viste nogle af sine igangværende projekter i gang. Og så talte vi lidt om det her med julekalender blandt andet, og jeg synes, der var en masse ting, jeg ikke fik sagt. Og så gik jeg jo også i gang med et projekt, fordi det er sådan, at vi jo hvert år de sidste, jeg tror det er 5. gang, vi gør det her, sætter gang i en knit-along eller make-along. Man må også hækle eller sy, eller hvad man nu har lyst til. Bare det har et eller andet med jul at gøre. Og jul i den her forstand er meget bred. Det kan være julegaver, det kan være julepynt, det kan være en julesvætter eller en kjole, man har tænkt sig, man skulle have på juleaften. Så bredt felt, man kan byde ind på, hvis man har lyst til at være med. Jeg har i slutningen af den her video lavet en lille how-to, hvordan man uploader videoer, eller ikke videoer, men billeder til Ravelry, fordi der var nogen, der havde problemer med, der var også nogen, der havde svært ved at finde ud af, hvordan man fandt grupperne, så det er der, jeg starter. Find gruppen, læg billeder ind, og jeg kan allerede nu afsløre, at jeg også stødte ind i nogle problemer undervejs, men det kan I se, når I kommer til slutningen af det her. Det bliver bare lige et kort check-in, det her, tænker jeg, for lige at vise, hvor langt jeg er kommet, og hvad det er, jeg har gang i lige nu, og så måske lige lave en lille krølle på alle de der ting, som jeg synes, jeg glemte sidste gang. Hvis vi starter med projektet, jeg er i gang med, og lige nu sidder jeg jo inde i min stue. Jeg prøver lige at filme et nyt sted fra. Jeg lavede min stue her i foråret. Jeg bor på en gammel skole og har arbejdet mig igennem rum for rum, og stuen var sådan det sidste store projekt. Og jeg elsker min stue, den her dejlige blågrønne farve, og mine billeder på væggene fra de forskellige kunstpladser, jeg har været på, og set noget fantastisk kunst. Sådan for størstedelen i hvert fald er det hjemmebragte billeder derfra. Men det var ikke det, vi skulle snakke om. Vi skulle snakke om, hvad jeg har gang i. Og jeg har jo besluttet mig for, at jeg vil strikke en julegave til min svigermor. Det nævnte jeg allerede sidste gang. Det var fra Marianne Isagers Et Strikkeliv. Og den, jeg har valgt, er den her, som er kimono. Og min svigermor er sådan en lille, meget yndig, petit, elegant, klassisk kvinde. Og derfor så synes jeg, at den passer rigtig godt til hende. Og jeg har valgt at strikke den i originalgarnet, som er Isagers Twinny i farven 6S. Det er den råhvide. Og så er det, Tweed. Isager Tweed, den her i farven Charcoal. Og det er sådan en grå, en dejlig grå en, den her. Og den råhvide til. Den har sådan lidt, den er varm i det. Den har sådan lidt et brunligt twist. Det er originalfarverne, jeg har valgt til den. Og jeg tror faktisk ikke engang, jeg havde slået op til den sidste gang. Det skulle jeg lige til. Så gik mit, jeg skulle til at sige mit vikleapparat, det hedder det ikke. Mit krydsnøgleapparat gik i stykker, så jeg købte et nyt et. Det har jeg også lagt en video ud af, for jeg er vildt begejstret. Det gik jo bare super hurtigt, da jeg først kom i gang med det. Men jeg havde vundet noget op i hånden. Det gik jo i stykker midtvejs i garnvindingen. Men jeg nåede det meste af det grå, og tog en enkelt nøgle ved hjælp af håndkraft i den hvide, så jeg kunne komme i gang. Og inden jeg nåede så langt, så havde jeg jo allerede købt krydsnøgleapparatet hos Karin nede i Flittiglise. Reklame, skal jeg lige hilse at sige, for jeg fik rabat. Men jeg elsker det. Det er helt fantastisk. Og selvom det også er lavet af plastik, ligesom det jeg havde før, så er det, ud fra det, jeg har brugt indtil videre, super, super godt. Og bedre end det, jeg havde før. Det, jeg havde før, har holdt i rigtig mange år, så jeg skal ikke klage til. Det har virkelig udtjent sin værnepligt. Så det er jeg glad for. Og som der var en, der skrev, så var der en bedstefar, der på et tidspunkt har sagt, at man skulle aldrig gå ned på udstyr i forhold til det der med at vende garn. Jeg kunne lige se for mig, at han meget gerne ville være fri for at skulle sidde
holde det. Jeg tænker, det er det, han har gjort, eller vundet op. Jeg kender folk, der har andre folk til det. Anne Brygger, ved jeg, har, synes jeg, hvis jeg husker rigtigt, så har hun en meget sød husbund, der hjælper hende med den slags. Og det er jo dejligt. Men jeg er glad for min krydsnøgleapparat. Tilbage til kimonoen. Jeg startede med den for 14 dage siden, og jeg er kommet så langt. Jeg har lukket af til ærmer og slået op igen, så det kan klippes op, fordi at den bliver strikket rundt. Og som I kan se her foran, så er der en stribe, og det er der, hvor den bliver klippet op til i forstykket. Og så er der lukket af til ærmer og slået nye masker op, så jeg kan klippe dem op, også når jeg når så langt. Men jeg strikker den mindste størrelse, fordi hun er ikke særlig høj, og hun er sådan en petit ballerina-type. Så den er jo lynhurtigt strikket, og jeg er helt vild med den. Det går lynhurtigt, og jeg har allerede memoreret mønstret, så det er bare derudad, og ja, det mangler lige 20 cm her, tror jeg, af kroppen, så skal jeg i gang med nogle ærmer. Men jeg er rigtig glad for projektet, jeg er glad for garnet, jeg strikker med min dejlige strikkepinde fra, det kan jeg ikke huske, men sådan noget kirurgisk stål er de lavet af. Jeg er vild med dem, og de er på sådan en wire, hvor de sådan noget, glider rundt, og det synes jeg er helt vildt dejligt. Jeg har også den her, mit lille sorte får. Ikke at jeg er et sort får, men ikke desto mindre, så synes jeg, at jeg skulle købe det fra, jeg har lyst til at sige Deadly Daisies, det hedder det ikke. Jeg skriver hernede, hvad de hedder. Og jeg elsker det. Jeg købte også en lille Frida der for nogle år siden. En Frida Kahlo. Og jeg er helt vild med dem. Det er sådan nogle små perler. Købt på. Eller til Fiberfolk. Ja, så dejligt. Så jeg er godt i gang. Og mens jeg jo egentlig havde tænkt mig, at jeg skulle bare drøne derudad med den og have fuld fokus på den, så er der jo kommet rigtig mange andre ting ind over. Det er nemlig sådan, at lige nu, jeg arbejder hos Vardemuseerne, det vil sige Tirpitz og Flugt og Panser Artillerimuseet og Fyret og Nymindegaber, Fralo og Janus og 2 andre steder også. Men der er jo vildt run på lige nu, fordi vi har højsæson, og det plejer faktisk at være sådan, at der er lidt stille inde på hovedkontoret, hvor jeg sidder. Men der er bare vildt travlt lige nu, så jeg synes, jeg bliver holdt til ilden, indtil jeg går på ferie her om en lille uge, eller lidt over en uges tid. Og jeg tager jo til London. Det løftede jeg også sløret fra sidste gang. Jeg skal derover med min kæreste og hans 2 børn. Vi skal være derovre en uges tid. Jeg afslutter med en dagstur til Brighton, hvor vi skal se Nick Cave live i Brighton. Og jeg glæder mig helt vildt, fordi at jeg kan allerede nu se, at det er sådan noget, der bliver gjort rigtig meget ud af. Det er sådan den tabte søn, der kommer tilbage igen. Så det bliver kæmpestort, og så glæder jeg mig bare til, at jeg jo har købt billetter til den her særudstilling på V&A, eller Victorian Albert Museum, som handler om Schiaparelli, som er et modehus, som er genopstået efter den oprindelige grundlægger døde, og ja, det er sådan kunst og couture, der bliver blandet sammen, og Schiaparelli har lige offentliggjort deres nyeste kollektion, og jeg er selvfølgelig, fordi at jeg jo nogle gange falder lidt i det der scrollehumør inde på Instagram, så er jeg jo selvfølgelig blevet gjort opmærksom på det. Så der har været alle mulige videoer også behind the scenes. Der er jo mange modehus, der lige nu udgiver efterårs- og vinterkollektionerne. Og det er egentlig ikke fordi, at jeg er en, der går sådan særlig meget op i det. Men jeg synes bare, det er så fascinerende med det her håndarbejde. Og jeg synes især i år, det er i hvert fald første gang, jeg rigtig har lagt mærke til det, at man gør virkelig noget ud af at tale om de her syersker, der sidder bagved. Der var et modehus, Balenciaga, tror jeg det er, der har fået en ny chefdesigner, og han valgte simpelthen at tage alle syrskerne med ud på scenen til sidst, da han går sin takkerunde, og det synes jeg var mega fedt og respektfuldt. Men det har også gjort, at jeg har fået sådan lidt syfeber, og tænker jo altid, at det kan jeg bare lige sy, det der. Og det er slet ikke de kreationer, som jeg skal ind og se, jeg tænker, jeg skal sy. Men der er jo altid drømme og ting, man har haft liggende, og måske også haft i sin indkøbskurv, sådan nogle mønstre og sådan noget, og ja, tøj, man havde ønsket sig.
som man måske enten aldrig har fået købt, eller bare har fået taget et billede af. Og ja, den ene af dem kom jeg til at købe sidst, og jeg tror, jeg viste den. Det er den her, sådan en jakke. Det er jo overhovedet ikke sommerlig, fordi den er lavet i uld. Og det er en Schiaparelli wrap, eller en stola, en jakke, som bliver smidt over skuldrene. Og jeg synes simpelthen, den var så pæn, da jeg så den. Og den har ligget i min indkøbskur på Etsy helt vildt lang tid. Og det er en virksomhed, der hedder Contrapunt Patterns. Og hun er fra Spanien, tror jeg. Super sød, har svaret på alle mine spørgsmål indtil videre i forhold til, at jeg kunne forberede mig på, at mønstret kom, fordi det er håndtegnet mønster, tilpasset den størrelse, jeg har ønsket mig. Og mønstret kom, og jeg har været oppe i mine gemmer, fordi jeg tænkte, det kan ikke passe, at jeg ikke har noget stof. Med alle de kasser, jeg har med stof, så kan det ikke passe, at jeg ikke har noget stof, som kunne passe til den. Og men ikke andet som et første forsøg ud i den her stola eller jakke. Så jeg gik derop og fandt, og der skal bruges cirka 2 meter gange halvanden, og tænkte, det har jeg, det ved jeg. Jeg har uldstof liggende, noget jeg har arvet, og noget jeg har fået, og alt muligt andet. Ikke så meget, jeg faktisk har købt. Selvfølgelig det, jeg købte i Edinburgh sidste år, eller forrige år, men det ligger stadigvæk og venter på, at jeg finder det helt rigtige. Jeg tænker stadigvæk, at det bliver en blazer på et eller andet tidspunkt. Men det er sådan en, det er vel heldigt nærmest. Men så gik jeg på opdagelse, og så fandt jeg det her. Og det synes jeg var fedt. Fordi det er jo, ikke ternet, det er sådan lidt nistret. Det er sort, og det er hvidt. Sådan lidt et ujævnt mønster på en eller anden. Det har det overhovedet ikke, fordi det er bare så enkelt. Men jeg tænkte, det kunne godt lige blive til sådan en. Så kunne man på til sorte bukser, eller til hvide bukser, eller hvad man nu lige tænkte, at man skulle have på. Der er ikke noget for i den, så selvom der jo er meget uld at gøre med, så tænker jeg faktisk, at det kunne blive sådan en fin overgangsjakke, eller en, man lige smider på. Og jeg har klippet mønstret ud, så det skal faktisk bare syes sammen. Men så kom jeg til at køre forbi en stofforretning her den anden dag. For jeg har haft sådan en eller anden plan om, at jeg har fundet en hørkjole. Og jeg har ellers ikke, det er jo ikke fordi, jeg har gået så meget i sådan nogle hørkjoler. Men jeg fandt en, der var virkelig, virkelig smuk, fordi den var simpelthen så enkel. Med bare sådan 2, jeg skulle sige stropper, det er det ikke, men sådan brede dele ned her over brystet. Sådan nogle indsnit. Og så som kant på det, på begge sider af halsen, eller af de her stykker, så var der sådan et stykke blonde. Og det synes jeg bare så helt vildt godt ud. Og den var bare så enkel, sådan en 3/4 lang kjole. Og jeg tænkte med den her sommervarme, fordi jeg tænker, at I alle sammen kan holde varme derude. Jeg ved godt, den forsvinder lige om lidt. Men så har jeg den bare til næste år. Så tænkte jeg, så bliver jeg nødt til at gå på udkig efter det her. Så det gjorde jeg. Så jeg fandt et sort hørstof. Købte rigeligt hjem af det. 3 meter, det tænker jeg er mere end rigeligt. Og fandt den her blonde til, som jo så skal ligge sådan her ude i, nu kan jeg lige prøve at lægge den her på. Så det kommer til at ligge sådan her, ude i kanten, på det her flotte stykke foran. Jamen, det bliver bare så flot. Jeg har ikke noget mønster til det, så det bliver efter fri fantasi, så jeg skal først have lavet sådan en stavt, og prøve mig lidt frem, så den sidder helt rigtigt, og den er pæn, fordi den er også åben i ryggen, og der er en lynlås i og sådan nogle ting. Og så er jeg også sikker på, at skørtet er stort nok, og den falder pænt. Men det er jo det, man kan bruge noget stavt til, og man kan teste lidt. Og så den bliver ikke færdig til, at jeg skal til London i næste uge, men det behøver den heller ikke. Bare den bliver færdig på et eller andet tidspunkt. Nu købte jeg i hvert fald det her. Og det er fordi, jeg blev sådan helt bidt af det, og rendte rundt ind i den her stofforretning i Varde, og kunne slet ikke styre mig selv. Og jeg har været derinde en del gange her på det sidste, fordi jeg vil rigtig gerne have sådan en blonde kjole. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg er faldet for det i år, fordi det var egentlig, tror jeg, sidste år, at de var sådan, at der var trend på den del. Men så var jeg inde i Stof & Deko, tror jeg det hedder. Og de sidste par gange, jeg har været der er jeg gået forbi den samme hylde og set det her
blondestof. Det her. Og jeg synes simpelthen, det er så pænt. Altså, det er simpelthen så pænt. Jeg håber, I kan se det. Jeg har været inde og set en masse videoer om, hvordan man syr i blonde, og jeg kunne bare godt lige se sådan en kjole med, som jeg har lavet før, med sådan lidt et 50'er skørt og skjorte øverst, og så at kraveflippen og reværet, hvor båndet, hvor knapperne sidder på. Knappebånd, det hedder det ikke. Det er også lige meget. Der, hvor der skal sidde knapper, og der skal være huller, at det er i sort bomuld, så det har noget struktur. Og så fandt jeg mit mønster frem fra How to Do Fashion, og det er Rønne, som jeg har brugt tidligere, som jeg har sat sammen med en skjorte, også fra How to Do Fashion. Og det er også nu siger jeg Svanike, men det er Bornholmer tema. Og fandt min gamle sorte kjole frem, som jeg har syet for år tilbage af det her mønster, og blev enig med mig selv, at den skulle lige være en lille smule længere i kroppen, sådan 5 cm eller sådan et eller andet, så den sidder helt perfekt. Og det kunne jeg lige fikse, så jeg har faktisk klippet ud både til overdel og til nederdel, og så syr jeg det jo bare sammen midt på. Men så går jeg i gang, fordi det jeg så har som idé, fordi bare roligt, jeg skal ikke kun have undertøj indenunder. Jeg har også købt noget sort rib, og så tænkte jeg, at man kunne lave sådan et rør, man har indenunder, og som der var en af mine kollegaer, der sagde, jamen så kan man bare have alle mulige farver indenunder, hvis det man har lyst til, og det var nemlig en rigtig god idé. Men jeg købte sådan noget kraftigt rib, så man kunne lave sådan et rør, og da jeg så går i gang med det her projekt, så har jeg jo klippet ud til det hele, og gjort plads til, at jeg kan lave en fin kant nederst, fordi det er jo det fantastisk, man behøver faktisk ikke at lave en ombukket kant på blonde, alt afhængig af, hvad det er for noget blonde, man køber, men man kan klippe det til. Og det har jeg gjort, og så da jeg skal til at sy det, så tænker jeg faktisk, det er også bare super ærgerligt et eller andet sted, at man bare har den her kjole, som man hele tiden skal have den der overdel på, fordi når man nu har det der tuberør, så kunne man jo også godt en gang imellem bare tage den på, eller man kunne have sådan en rullekrave, eller sådan et eller andet på, så den her nederdel, fordi man har jo underdelen med røret og nederdelen. Så nu har jeg lavet planen om, så i stedet for, at jeg syr det hele sammen, så syr jeg en nederdel med et bomuldsstykke på midten med lynlås, som kan lukkes, og som man kan bruge for sig selv. Og så laver jeg en skjorte, som man kan tage, og som man kan tørke ind, skulle jeg til at sige, men som man kan proppe ind i, eller ligge udenpå, eller hvad man nu har lyst til, som så passer til, så det ser ud, som om det er en hel kjole. Så kan jeg bruge hver del hver for sig, men jeg kan også bruge dem sammen. Og jeg kan have alt muligt andet indenunder og bruge den her blonde nederdel. Jeg synes selv, det er en smart plan, men lad os nu se, om det lykkes. Jeg er gået i gang med den her, jeg er begyndt at sy nederdelen. Det er sådan lidt i etapper, fordi at jeg skal gå med hundene, jeg skal have aftensmad, jeg har lige haft nogle lange dage på arbejde, så det er bare sådan 10 minutter for at hjælpe mig selv, og ikke sådan at gå i stå med det. Så har jeg klippet alt ud til det, jeg vil lave sådan lige her det næste stykke tid, så jeg bare skal sy, for jeg synes nogle gange, at strik er langsommeligt, men ved syning synes jeg også, at der er noget langsommeligt omkring det der med at skulle klippe det hele ud og få det hele til at passe. Men det har jeg gjort nu, så nu er det bare at sy. Så jeg har hentet min symaskine ned, og den står på mit spisebord, fordi at jeg har ikke planer om gæster sådan lige foreløbig. Og så kan jeg, hvis jeg bare har 10 minutter, så kan jeg lige sætte mig, og så kan jeg bare lige sy en enkelt bane. Og det hjælper altså gevaldigt på det. Og det er jeg rigtig glad for, at jeg har gjort. Så jeg har syet alle delene sammen på selve nederdelen, altså alle de store stykker på langs, og har så syet bæltestykket på, og skal nu have syet en lynlås i og lukket bagtil, og så bukket den rundt og lavet en fin kant, og så er den faktisk færdig. Og det glæder jeg mig. Eller, det har været sjovt indtil videre. Jeg har også pillet op en enkelt gang, og det er noget dumt i sådan noget blonde noget. Men projekterne er i gang. Et af de andre projekter, jeg er i gang i, det er jo en af præmierne hertil. Og det er jo ham her, dårdyret eller hende her, eller hvad vi nu kalder den. Jeg tror, det er en dreng. Det tror jeg, det er blevet til efterhånden. Fordi det er sådan, at jeg viste den jo allerede sidste gang, og der havde jeg lavet sådan lidt en spinkel krop til den. Nu har han fået en lidt mere mave og lidt mere bagdel, så nu kan han faktisk sidde med spredte ben og pryde et eller andet sted.
Og jeg har så været inde og finde lidt garn frem. For jeg tænker, at han skal have en strikket bluse på af en eller anden art. Og han skal selvfølgelig også have et halsterklæde. Og jeg har fundet rester, som lå inde på gæsteværelset. Og jeg vil gerne have sådan en dyb rød og sådan en off-white. Så har jeg syet et lille strikket et lille halsterklæde her den anden dag. Jeg skal lige hæfte nogle ender og sætte nogle, hvad hedder sådan nogle, jeg er helt tom på ord i dag, kan I mærke det? Frynser på enderne, det vil jeg gerne have, at den får. Så har jeg tænkt mig en grå sweater, måske med noget grønt i på en eller anden måde. Og så har jeg fundet noget grønt, lidt groft hørstof frem, som jeg tænker, jeg skal lave nogle smækbukser i. Så han har sådan nogle smækbukser på. Så jeg tænker, at han bliver meget sød. Og det er jo en af dem, I kan vinde i den her knit-along, der kører lige nu, og som bliver afsluttet med udgangen af den her måned. Jeg er jo først hjemme den 1. august, så man kan nå det til og med kl. 12 den 1. august. Men der skal man have lagt i billedet, og igen, jeg lægger en video ind helt til slut. Og faktisk 2, fordi at, der gik kage i teknikken, og jeg stødte ind i problemer, som jeg også har hørt andre omtale. Men jeg har fundet en løsning på det. Så muligheden for at lægge ting ind, den består stadigvæk. Håber, I vil være med. Så er det der med julekalenderen, som vi talte om sidste gang. Det er nemlig sådan, at jeg jo har lavet en julekalender til nogle børn. Den talte vi også om sidste gang. Så havde jeg den her, som min mor har broderet til mig, som jeg har brugt hele min barndom, og som jeg har fået nu. Så er der det her med, at man kan have sokker, eller venterne, advent calendar, eller midten advent calendar af fru Lewinsky. Og tusind tak til jer, der har skrevet, at I har været inde og købe opskriften. Altså, jeg har jo ingen aktier i det mønster overhovedet, men jeg har haft så meget glæde af det. Jeg synes, hun fortjener hver en krone af de 50 kroner, tror jeg, det er, jeg har givet for det her mønster. Fordi det er altså 24 forskellige opskrifter, og jeg synes, de er helt fantastiske fra ende til anden. Og det er et stykke julepynt, som jeg virkelig glæder mig til at hænge op hvert år. Og det har en fast plads. Jeg beklager, men det hænger det samme sted hvert år. Men så kom jeg til at tænke på det der med julekalender, og så er vi lige tilbage ved hende, Anne Brygger der, fordi at der er jo mange forskellige måder at gribe det an på, og det er jo ikke et spørgsmål om, at man altid behøver at gå ud og bruge penge, fordi at man har tænkt sig at få en julekalender og få en overraskelse. Jeg ved, at Anne Brygger, hvis I ikke kender hende, så er det Bryggerstrik, og hun er en fantastisk strikdesigner og den sødeste kvinde. Og hendes mand er mindst lige så sød, og de er teamet op omkring det her med adventskalender, fordi hun er rigtig god til at købe garn. Og jeg tænker, det er jo isolering hjemme i deres hus. Men hun vil også gerne have det brugt en gang imellem, og tit og ofte så har hun jo købt det til, eller måske lidt på mor og få, men også med henblik på, at det skulle bruges i et projekt, og måske endda nogle gange med henblik på et bestemt projekt, som så ikke bliver til noget alligevel. Men så ligger de her mængder af garn, og så samler hun nogle gange sammen, finder et mønster, som hun sætter til, og laver 4 forskellige pakker, og så er hendes mænd, der pakker det ind, så hun ved ikke, hvilken en hun får, hvornår. Og det er jo ikke fordi, at Anne, selvom hun strikker hurtigt, hun er produktiv. Hvis I ikke har set Bryggerstrik, så kan jeg varmt anbefale at gå over og se, hun har lige lagt et nyt afsnit ud. Men så har hun de her projekter færdige, og kan glæde sig over, at der ligger et nyt projekt klar til hende, når hun har tid til at gå i gang med det. Og igen, det er ikke fordi, hun kan nå at strikke det. Det tænker jeg i hvert fald ikke fra den ene uge til den anden. Men bare det der med, at man har gjort sig nogle tanker og har noget at glæde sig til. Så en anden version af det, den koster så lidt mere, men det er Ulla, som er en kunde nede hos Karin, som jeg har mødt en del gange. Hun har også været med til at hjælpe med at få tilladelser til Worldwide Knit Public Day, tror jeg, da vi sad nede på torvet. Men Ulla, hun har simpelthen gjort det, at hun, jeg er ret sikker på det hende i hvert fald, at hun i løbet af året køber 24 pakker, eller 24 ting, som hun finder, som hun godt kan lide, og som hun synes, hun har fortjent. Og så pakker hun dem ind, og så er det hendes julekalender, når hun kommer til december måned. Og det synes jeg er en vanvittig god idé, for jeg synes nogle gange, så finder vi nogle ting, som vi ikke synes, at vi kan tillade os selv. Det har man heller ikke brug for. Men den der lille glæde, og at man så kan genfinde den igen i december måned, synes jeg egentlig er en vanvittig god idé. Så der er mange forskellige måder at gribe det an på. Jeg var også lige inde og kigge ind på Instagram, fordi jeg har aldrig fået sådan
sådan en mini julekalender, eller en julekalender med sådan nogle minis i. De har 25 grams fed, som håndfarver tit og ofte laver. Men jeg kan jo se, at når jeg går ind på Instagram og søger målrettet på Advent Calendar Minis eller Yarn så dukker der sindssygt mange op. Og det er jo lige nu, at de har forudbestillinger til de fleste af dem. Og det er jo alt fra tematiske til, der tager udgangspunkt i billeder og nogle bestemte farver, eller alt muligt andet. Og det er vildt fascinerende, og jeg kan godt forstå den der hype, der også er omkring det, at hvis man nu har et eller andet, som man synes, jeg ved, der er nogen, der måske lige har kørt Bridgerton, ikke til jul, men i forbindelse med sådan en kalender eller en klub, så hvis man godt kan lide det der farveskema, der er i Bridgerton, så kan jeg godt forstå, at man køber ind på det og lader sig overraske med det, og tænker, det er noget fedt det her. Fordi efterhånden så dukker der også flere og flere projekter op, som taler ind i det her, fordi man bliver nødt til at bruge det til et eller andet, og jeg tænker, det begrænser, hvor mange hæle og tær og sådan noget kofs, det øverste stykke af en sok, ribben, man har brug for. Det bruger jeg tit sådan nogle små fede til, eller rester af en eller anden art, som passer til, eller som er kontrast til, eller et eller andet. Men jeg ved, Karin har lavet tæpper. Der er alt muligt, man kan bruge det til. Der er restesvætre. Jeg har selv lavet den der Seaglass, hedder den ikke det, hvor det er jo udelukkende rester, man bruger, og den er jeg er vanvittigt glad for min. Men jeg synes bare, at det er fedt, når man så lige pludselig også ved, hvad det er, man skal bruge det til. Fordi ellers så kan man lynhurtigt få samlet en hel masse minier, som man måske har lidt svært ved at få sat sammen. Så sidst en, der havde brugt for cancergarnet til at lave et tæppe. Hun havde købt det de forgangne år også, og nu lavede hun et tæppe, hvor det var sådan nogle firkanter, der blev sat sammen med noget gråt eller noget hvidt imellem, og det så virkelig, virkelig godt ud. Så det der med også at lave en plan for sig selv nogle gange, så man får brugt det, fordi en ting er den der glæde, man også har, men ellers det er også bare ærgerligt, hvis det nogle gange bare ligger og er helt med på, at der er også noget garn, man nogle gange køber, fordi man simpelthen ikke kan leve uden, og så ved man egentlig ikke rigtig, hvad det skal bruge til 10 år senere, så ligger det der stadigvæk, og det synes jeg også er okay. Altså man skal gøre det, man har lyst til, men man kunne også lave et hyggeligt juleprojekt, hvor man strikker et fed hver dag, og så laver et tæppe, eller påbegynder et tæppe, eller sætter en farve ind imellem, så man får striber, eller laver en sweater, hvor det er striberne i og sådan noget. Fordi så kan man også altid huske det for det her, og det synes jeg er ret cool. Så var jeg inde på Pinterest. Det er jo sådan en virtuel opslagstavle, hvor man kan falde i et virkelig dybt hul og få masser af inspiration. Jeg har selv søgt rigtig meget inspiration i forbindelse med, at jeg faktisk lavede den her stue i forhold til farven og farvesammensætning og sådan noget. Også bare sådan kunne spørge mig ind på, hvad det var, jeg egentlig godt kunne tænke mig herinde. Fordi der er selvfølgelig ikke nogen, der har sådan en stue ligesom den her. Men derfor så skulle jeg lige finde en helt rigtig grønblå farve, og der er masser af variationer af grønblå farver derinde, kan jeg hele tiden sige, i alle mulige afskygninger og i alle mulige farvesammensætninger. Jeg ved jo, hvad det er for nogle farver, jeg har på væggene, fordi jeg har ikke købt nogle nye billeder i forbindelse med, at jeg har lavet stuen her. Men det skulle ligesom favne det hele, og det synes jeg, det lykkes efter lang tids research. Men det man også skal bruge Pinterest til, det er jo at få idéer til alt muligt. Og jeg var lige inden jeg startede det her, og så bare lige hurtigt slå op med Advent Calendar Ideas, og der er jo tusindvis af billeder. Nogle af dem, det er også nogle opstillede nogen, og nogle af dem er garanteret også AI-genereret, fordi det kan man vist ikke undgå i dag. Men der var også mange sådan nogle fine små ting, fordi det behøver ikke altid at være gaver, man giver. Det kan også bare være det, at man har 24 forskellige slags af et eller andet, ligesom for eksempel vantekalenderen. Og jeg så blandt andet, sidste år og forrige år, der var det ret moderne med de her brug indpakningspapir, sådan noget brun indpakningspapir, tegnet med hvid på, så man havde ligesom sådan nogle peberkagehuse. Og der var mange, der sådan brugte postkatusser til at tegne på deres vinduer, så de nærmest havde sådan hele byer og katedraler og alt muligt. Og så havde man lys på indersiden, og så kunne man ligesom se det ud igennem. Og jeg synes, det ser vanvittigt godt ud, og det ser virkelig, virkelig hyggeligt ud. Men der var så en, der havde lavet 24 forskellige huse og hængt op på række, og det synes jeg også så lidt sødt ud. Så det behøver ikke altid at være de dyreste løsninger, der er de sjoveste eller de hyggeligste, og nogle gange, så skal man jo også bare tage udgangspunkt i det, man har lyst til, og det, man godt kan lide, og det, der sådan rent stilmæssigt, som man synes passer ind, eller som måske clasher fuldstændig med alt det andet, man har derinde, men som man bare elsker og derfor gerne vil have. Fordi jeg synes, at jul er der, hvor man bare skal nyde det, man elsker. Jeg har også
træjulepynt fra Tyskland og alt muligt mellem himmel og jord. Men alle delene betyder et eller andet for mig, fordi det er enten noget, jeg selv har købt, eller noget, jeg har fået givet i gave, eller selv har lavet. Så opfordringen er egentlig bare at gøre lige det, man har lyst til, når det kommer til julen, men også at slå sig løs i forhold til at være kreativ med de her julekalendere. Det behøver ikke altid at være en kæmpe stor udgift at lave julekalender. Nogle gange så kan det også bare være tanken, der tæller, og små citater, et nyt citat for hver dag. Det kan også nogle gange være virkelig inspirerende og virkelig tankevækkende, og også meget personligt, hvis man giver det til en anden. Så der er masser at fordybe sig i, der er masser at kaste sig ud i, der er en masse, man kan lade sig inspirere af, og jeg siger bare tusind tak, fordi endnu en gang at kigge med. Det skulle jo bare være et lille check-in det her, og så håber jeg, at de vil være med. Hvis I har spørgsmål til den her megalong, så kan I skrive til mig ind på Instagram eller på Facebook. Har I fortsat problemer med Ravelry, så er I velkommen til at sende billedet til mig med navn, og så skal jeg nok lægge det ud for jer. Men igen, jeg har lavet en lille video, og den kommer lige nu. Så tusind tak for i dag, og tak fordi I så med, og rigtig glædelig juli til jer alle sammen. Hej! Halløj. Jeg kan forstå, at der er nogen, der har problemer med Ravelry i forbindelse med juli-projektet. Men jeg har tænkt mig lige at lave sådan en lille tutorial, så vi om det virker. Men man går herind, finder Ravelry, og for at finde gruppen, så går man op i menu, trykker på Groups, og så kan man heroppe under Search by Name skrive Basvik. Og så er det den første, der kommer frem hernede, og eneste faktisk. Hvis man går ind på den, jeg forstørrer lige lidt her, så kan I se, at juli ligger her som nummer 2. Og nu er der lige nogle posts, jeg har slettet. Det er fordi, at jeg lige skulle prøve mig lidt frem. Men her ligger opslaget, jeg har lavet som start, hvor der står, husk kun færdige projekter. Næste spørgsmål har så været, hvordan uploader jeg nogle projekter der? Og det gør man ved, at man siger reply herover, trykker på den, så kommer der sådan en boks op. Og så er det en lette løsning, at man går ind i den der, som jeg lige trykkede på der, hvor der står use an image from the web. Der er måske nogle af jer, der har købt adgang til, at I kan upload an image from your iPhone, eller upload an image by email. Men det koster altså $5 på årsbasis. Jeg har ikke fornyet mit abonnement derind til, fordi at der også er muligheden for at use a project og stash photo. Og når jeg opretter projekter inde i Ravelry, så kan jeg linke direkte ved, at jeg trykker på den der, og så dukker mine billeder op her med mine færdige projekter. Men de fleste af jer har nok vist jeres ting inde på Instagram. Det går jeg i hvert fald stærkt ud fra. Ellers så må I sende mig et billede inde på et medie, I kan sende til. Om det så er Facebook eller Instagram, det er sådan set fuldstændig underordnet med navn. Så jeg prøver at uploade det herinde. Men man kan også gøre det, at man herinde trykker på den, jeg lige var inde på lige før også. Og hernede siger, nu skal vi se, jeg skal lige trykke på den igen, beklager. Men den her ved siden af gåseøjnene, eller citationstegnet, og nu vil den ikke noget. Og det hørte jeg nemlig en, der talte om her den anden dag. At det nemlig en udfordring sidst. Nå. Jeg siger cancel. Det letteste, I kan gøre lige her, det er, i stedet for at trykke på nogen som helst knapper, at I går over på Instagram. Jeg finder lige mit Instagram frem her, som Basvik. Jeg finder det billede, jeg gerne vil dele. Jeg tager lige den der, trykker ned på papirsflyveren, og hernede nummer 4 fra venstre, eller nummer 2 fra højre, hedder kopier link. Når jeg trykker på den, kommer der et flueben. Så har den kopieret linket til lige netop det billede. Så går jeg tilbage
til Revelry, trykker her 2 gange og siger sæt ind og post reply. Så er det nemlig sådan, at når jeg trykker på den, og I kan se, heroppe ligger mit oprindelige post, husk kun færdige projekter. Hernede ligger mit svar, og når jeg trykker på den, så kommer jeg direkte over til billedet, som jeg har linket til. Jeg håber, I kan bruge det til noget. Ræk ud, hvis der er udfordringer, og ellers send mig et billede direkte via Instagram eller Facebook. Husk at skrive navn.